hvis du går et eller andet sted på jordkloden, så er der nogle ting, der fanger dit øje. Og til sidst, så samler du sammen alle mulige godbider. Min ambition med film har jo været at udvide mediet på en eller anden måde. Og der er jeg så siddet med min personlige tandpine, som har været det der med dramaturgien. Det skønneste er jo, når man slipper. Det er lidt ligesom i sådan noget meditation. Når du leviterer, det gør du egentlig, men når du skriver, så skriver man fantastisk, og så er det en high, du har med dig selv. Kan du starte med at fortælle om, hvor du er henne, og hvad det er, du lige har været igennem? Ja, jeg har været produktiv i et par år, men kun med at sidde og skrive. Så og det er afslutningen på riget, som jeg så har brugt 2 år på. Jeg skal til sammenligning sige, at Dogville for eksempel tog mig 7 dage at skrive, og jeg læste aldrig igennem. Så det er en anden måde bare at fløjte derudad. Men så på sine gamle dage, så bliver man sådan lidt, det burde også gå op her, det burde også gå op her. Og det er i virkeligheden ikke noget, jeg er særlig stolt af, men man bliver bare mere patentlig. Jeg kan huske, jeg havde en af de gange, hvor jeg ikke råbte, da jeg snakkede med Bjørk, så snakkede vi om, at vi ville aldrig slutte på C. Altså så forstået, at man slutter ikke på i oktaven, fordi så er det bare, hvad vi forventer. Så det, som det gælder om, eller for mig, er at bruge den dramaturgi, vi har, men ligesom da jeg lavede en film i Jørgen Leth, der hed De 5 benspænd, så selv lave benspænd for mig selv. Så det er en meget mærkelig proces, men og så har jeg fået nogle ret stærke nervepiller, der gør, at jeg er rystet, så jeg måtte have en til at sidde og taste. Men til gengæld har jeg i al den tid ikke kunne læse. Jeg ved ikke, det er ikke. Så har jeg snydt lidt, så har jeg hørt sådan en hørebog, du ved. For det nye og det gamle testamente. Det var sgu meget sjovt. Det må jeg indrømme. Jeg er jo ateist, som Buñuel sagde, gudskelov. Men Bibelen er et fantastisk materiale, selvfølgelig. Jeg tror, det startede med, at jeg læste Josef og hans brødre, som er en fantastisk bog, og som er helt anderledes fra Thomas Manns andre bøger. Fordi at man kan mærke, at det er kommet meget let til ham. Alle de andre bøger blev tit meget tunge, men jeg er en stor beundrer af Thomas Mann. Men den her havde ligesom letheden, og den er i 5 bind, så den er en lang satan. Men fordi han havde et benspænd, som hed, sådan det står der i Bibelen, så kunne han ligesom slå sig løs. Altså, jeg er meget sikker på benspændprincippet, fordi så bliver det en leg i stedet for en pligt. Jeg kan huske Per Kirkeby, han havde det hvide lærred, så han havde en assistent, der gik rundt og malede på dem. Hvad som helst. Fordi så havde han et afsæt, så kunne det blive til noget helt andet. Det er bare sjovt det der med, at
at den totale frihed, den er der ikke så meget ved, mærkeligt nok kunstnerisk. Jeg synes også, man kan mærke, at i hvilken politisk situation folk har været i. Tarkovsky for eksempel lavede jo sin langt bedste film i Sovjetunionen, fordi han var i den her mærkelige, undertrykte situation, og samtidig så havde han fundet en niche, så han blev taget til noget. Og så snart så kom han til Italien og til Sverige, så virker det ikke for mig mere. Så man skal åbenbart have en kæde om halsen på en eller anden måde, fordi også det svarer jo til idrætsudøvere, som gør det lidt mere smert for sig selv, eller cirkusartister, der ligesom gør noget, der ligesom er lige en smule sværere, som i hvert fald bliver en belønning for dem selv. Det her med benspænd har du også talt om før, og du har også talt om det i forbindelse med, at du kan komme til at undvige din egen trang til kontrol. Ja. Kan du prøve at tale om det? Ja, vi lavede en film, som hed Direktøren for det hele, som hvor vi opfandt et computerprogram. Det foregik sådan, at jeg anbragte kameraet, hvor det ligesom skulle stå, og hvor det stod optimalt for de ting, der måtte være vigtige. Og så trykkede vi på en knap på en computer, og så satte den kameraet om. Det vil sige, at den lavede om på tilten og panen og højden, og sådan at måske var mit hoved så hernede i hjørnet. Desværre var det ikke så meget. Men det var skide sjovt, og det var ligesom det, jeg var ude efter. Vi kaldte det automavision. Så og det og teknikerne var jo oprørt, fordi nu er det hele det samme med lyden havde vi også alle mulige filtreringer på, som den satte ind med sådan en randomizer. Så jeg forsøger virkelig, men det er svært, når man er vokset op med Anders Hand, som jeg mener har en stor dramaturgisk vægt, i hvert fald for mig. Hvordan? Ja, hvordan? Og så Anders Hands historie er, hvis du bryder dem ned, fortalt ligesom en mainstream spillefilm, ikke? Jeg kan beskrive det ved, at jeg så en svensk udmærket version af Børnehjemmet af Ibsen. Og Ibsen var jo samtidig med Strindberg. Strindberg holder jeg meget af. Han boede lige herovre i nogle år, og han skrev Faderen og Frøken Julie lige herovre på Gelsbak. Men det, som sker med Ibsen, som havde umiddelbart succes, meget, meget populær mand, mens han levede, og det er han jo stadigvæk selvfølgelig. Men han opfandt nærmest dramaturgien på ny, og effektiviserede den, sådan at når man nu to eller tre gange i første akt har hørt, at Børnehjemmets brandforsikring ikke er betalt, så kan man bare gå ud og sætte sig i to timer og hænge lidt med hovedet, og så gå ind, og så i starten af tredje akt, Børnehjemmet brænder. Så simpelt er det. Og det brugte han hver gang, og han brugte det selv som eksempel også, at hvis en riffelkugle blev indkøbt
I akt 1, så skulle den afføres i akt 3. Og det har været en kæmpe succes. Problemet er bare, at de der ting, som bliver klichéer, hvad det gør med det samme, alle forgudede ham, og de mister, de holder ikke i længden, fordi så er de jo bare en del af en udvikling af en kulturhistorie. Strindberg derimod er jo sindssyg, eller var sindssyg, og alt det dårlige, man kan sige. Men han var jo i kæmpe kamp med sig selv hele tiden. Hvad man ikke har haft på fornemmelsen af, at Ibsen har været. Men Strindberg var dejlig skør. Og laver derfor også nogle ting, som er fuldstændig uforudsete. Han var alkymist på et tidspunkt. Og ville lave guld. Og han... Inferno-krisen. Det var kun krise, det hele. Og det var alt sammen noget med kvinder, der drak øl. Det var han meget imod. Mere øl til kvinderne. Så der kan man jo sige, at Ibsen var jo lidt mere med at lade Nora gå. Det var jo ligesom... Det var ligesom de to modpoler. Men jeg må indrømme, jeg er helt sikker på, at Strindberg vil leve længe, meget længere end Ibsen. Selvom Ibsen har været en grundsten i udviklingen af teateret. I Ibsen hovedstenen ligger oppe i knolden, så er der ikke plads til så meget andet. Så for at fremelske noget liv, så har jeg så forsøgt på forskellige måder. Og jeg er ikke tilfreds med noget, jeg har lavet på den måde. Jeg var altid meget imponeret over, du ved, når Rifbjerg skrev en bog, så startede han bare med at skrive. Han havde ingen idé om, hvor det skulle gå hen. Og så efter et passende antal sider, så var bogen slut. Og det giver en umiddelbarhed og en lethed, som er svær at realisere på film. Eller dem, der gør det, har jeg meget imponeret over. Og det kunne være, jeg håber, jeg når at prøve at lave en film, som intuitivt. Men jeg hænger i dønet, dramaturgidønet. Altså det faktum, at den her sidste film har taget 2 år at skrive, det har jo været et mareridt, fordi at det vil sige, at jeg har forsøgt, jeg tror, vi har 8 fortælletråde. Og i et normalt dramaturgisk forløb, der vil man jo starte med en eksplosion. Starter er altid det skønneste at lave. Alle elsker starter. Også inden for instruktører. Og alt er sjov. Der stod en mand ved et plankeværk. Bum. Så er man i gang. Men så senere hen, og specielt, vi skrev jo Riget, fordi at vi boede i Rysgade firmaet dengang. Og så var der en vred mand fra Danmarks Radio, der ringede og sagde, hvor bliver den titel af? Nå ja, det skal vi også lave. Peter Aalbæk havde vredet armen om på os, så vi skulle lave en serie. Så må vi jo hellere finde på en titel. Og så kiggede jeg, og så havde vi panoramavinduer til Riget. Og sagde, jamen den skal da hedde Riget. Nå, interessant, ja. Den kommer til at foregå, ja, her på Riget, bare roligt. Så det var jo ligesom en den hvide due, der lander. Men det skrev vi virkelig let. Og der delte vi scenerne op imellem os, mig og Niels Hørsel.
og bare tæskede derudad, fordi vi skulle have de penge, så vi kunne, firmaet kunne overleve. Så det var et meget godt benspænd. Det er et meget populært synspunkt, at kunstnere skal være fattige, så de kan komme ud og skrive. Dostojevski for eksempel, der han skrev jo altid om morgenen, der fredag før det skrevet. Det var jo føljetonger, det meste af det, så vidt jeg ved. Og så har han siddet der, og han har ikke anet ud eller ind, og så i løbet af natten, og der så alligevel kom de der 20 sider ud af det. Jeg ved ikke, hvordan Tolstoy arbejdede, men krig og fred er stadig en af de bedste romaner, jeg har læst. Kan du sige noget om, hvilken rolle litteratur spiller for dig? Jamen, den litteratur er jo ligesom grundmediet for mig. Det har været svært for mig nogle årgange i mit liv at læse og tage mig sammen til, fordi det kræver. Og også det med hukommelsen, er, det er jo ikke meningen, at du skal kunne recitere bogen bagefter. Det, som jeg elsker ved litteratur, det er, at der er én mand, der bestemmer, det er diktatur. Til forskel fra næsten alle mulige andre ting, som skal gennemgå så mange forskellige mennesker. Og det, selvom jeg er venstreorienteret, så inden for kunstverden, det kan godt være, at man på et tidspunkt finder frem til en måde at lave kollektive kunstværker på. Men i øjeblikket ser jeg det kun som at jo mere enere, altså Kubrick for eksempel, hvem anden ville have kunne sammensætte sådan et sæt kort. Nej, men det som også er, det som jeg fandt ud af at overføre til film, var for det første brugen af stock shots. Altså billeder, som jeg andre har lavet før, eller nogle andre informationer, fordi at grunden til, at romanen er så god, det er, fordi man har en ven i hånden, nemlig forfatteren, der gerne vil fortælle en historie. Og så kan det godt være, at han pludselig begynder at snakke om Proust. Han snakkede på 20-30 sider om franske bynavne, og hvorfor det ikke mere hedder, altså nu er vi i Ørholm, ikke? Hvorfor hedder det ikke Ørå og... Du ved, hvordan ordene er blevet forvansket og misudtalt osv. Fordi at han har en interesse i det, og pludselig falder han over det, og så skriver han glædeligt. Og det er i virkeligheden intet med, så kan man sige, hvor meget der har med historien at gøre, for det er jo bare et stort hele Prousts værk. Men det, som jeg vil sige om grundstrukturen, er jo, at det starter som et lille frø, og så vokser det ud, og så de her 8 tråde, de forgrener sig på mærkelige måder. Og det var det, der var lidt snyd med David Lynch. Det var jo, at man blev fuldstændig slået af pinden af de første Twin Peaks der. Jeg tænkte, det var satans. Det er rigtig, rigtig godt. Men det er så ud fra den betragtning, som jeg ikke tænkte på, at man i virkeligheden forventer, at alle de her mærkelige ting til sidst skal føres sammen til en større mening. Og den har han aldrig haft, og det har heller aldrig været hans intention, og det er ikke hans teknik, og det er jeg fuldstændig klar over. Men grunden til, at man får den der, at man bliver imponeret på den måde, det er, at man tror, at det her det er ligesom noget af det bedste, der er lavet nogensinde, fordi vi ved bare, at der er 16 afsnit, eller hvor meget der er. Og jeg har ikke set de sidste, men jeg tror, de lider sikkert. Det er jo i hvert fald ikke
en afsluttet ting. Han har prøvet at afslutte både med en spillefilm og en anden serie og sådan noget. Men han har aldrig haft til formål, eller han har netop set en ære i, at der ikke, at det ikke samlede sig til sidst. Men det er bare nysgerrigheden. En mand kravler op ad en stige, starter vi med. Så forsvinder han, så forventer vi, at han kommer ned ad stigen igen, eller der sker noget andet. Stigen falder sammen, hvad ved jeg. Sådan at der bliver nogle små pointe i historier, som i sig selv har den samme dramaturgi som hele værket. Og, ligesom, og der er det sjoveste er at drille, ligesom, og så ikke komme til konklusion. Men problemet er, at jeg er for bevidst om det. Jeg tænker mig for meget om. Det tror jeg ikke, Lenin gør. Jeg kan godt fortælle en virkelig morsom historie men om Lynch. Han skulle på filmskolen skulle han holde et foredrag, der viste sig at være om TM. Og jeg har selv mediteret i 15 år. Så blev jeg inviteret til at komme op og møde ham. Og så er der sådan en kontorgang. Og så kan jeg se, at han sidder inde i et hjørneværelse sammen med nogle suits, altså nogle jakkesæt, som så fuldstændig Jehovas vidner-agtigt ud. Og så tænkte jeg, det her kan jeg ikke gennemføre. Jeg kan ikke gennemføre at se den alliance mellem noget, som jeg ligesom beundrer så meget, og noget, som jeg beundrer så lidt. Så jeg skyndte mig at dreje ind på et kontor, hvor jeg gemte mig under sekretærens skrivebord. Og der lå jeg den time, mødet varede. Og så lykkedes det mig at komme ud igen uset. Så det var mit møde med David Lynch. Men pludselig var han blevet en der sælger iskager eller sådan noget, du ved. Han var ligesom faldet fuldstændig ud af min vision om ham. Hvad er du på udkig efter, når du læser? Jeg har mest læst, hvad skal man sige, de større værker. Fordi det synes jeg var, det bekom mig godt. Men jeg kan ikke sige, at jeg jo selvfølgelig har hugget ting fra alle mulige andre, men det er jo, hvad man gør i den her ballgame. Jeg kan ikke sige, hvad jeg, men jeg har nogle gode rådgiver til at fortælle mig, hvad jeg skal læse. Og jeg kom meget sent i gang med roserne. Men Thomas Mann er jeg mere. Thomas Mann havde jo det samme problem som Proust, eller problem, kan man ikke kalde det, men at de var bøsse. Men det måtte ikke fremgå af værkerne. Så det må have været et kæmpe arbejde bare at finde på pigenavnet for Proust, fordi det hele foregik i et homoseksuelt miljø. Det er da en slags benspænd, der vil noget. Spørgsmålet er, om vi skal være så glade for alt det liberale. Fordi hvis alting bliver lige, jeg tænkte lige, at man burde lave en film om kønnenes kamp. Altså en verdenskrig, der foregik mellem kvinder og mænd, kunne være sjov. I starten havde jeg slet ikke noget kønspolitisk for øje. Men så lavede jeg Breaking the Waves, som var ment som en spøj, fordi den, hvor man skulle prøve, hvor langt man kunne gå i sådan
føleri. Og specielt med at blande religion og i virkeligheden meget provokerende, men åbenbart lige akkurat nok til, at folk accepterede historien. Så den ender med sådan to store kirkeklokker op i luften, og også hugget fra et eller andet maleri et eller andet sted. Men alle var enige om, at den burde jeg tage ud. Så den blev selvfølgelig ikke taget ud. Og man skal passe på med at give ordre. Fordi så har jeg en tendens meget stupidt, nemlig at gå den modsatte vej. Selvfølgelig skal der være klokker. Men det, du gør ofte, er jo, at du tager en genre, som du ligesom vrider. Ja, det er sjovt. Det er jo, og det er også en slags benspænding. Fordi at det bliver altid til noget andet midt imellem, og det er ligesom med til... Jeg føler mig lidt som en hær. Ligesom, nu skal vi så lige have ryddet Ukraine, hvad ved jeg. Så er det jo vigtigt, at der er nogle steder, alle steder. Og den midt imellem er der en tendens til ikke at være nogen. De følger enten den ene eller den anden. Jeg illustrerer min færden med ikke at se nye film, hvad jeg ikke gør principielt. Jeg ser film fra den dag, jeg sluttede på filmskolen, og før, og ikke efter. Og det er fordi, at jeg mener, at jeg er blevet givet en opgave, og det er at gå mod vest, for eksempel. Jeg ved ikke, om det hedder, bliver er vest, eller hvad det er, men gå i en retning på en øde ø. Og problemet, hvis jeg skulle nedtegne den der ø, så hvis jeg hele tiden flakkede frem og tilbage mellem forskellige retninger, fordi jeg pludselig, nej, der var flot vandfald, og der stod en mammut og en enhjørning. Så selvom det ville være meget beskrivende for øen, så ville det være ødelæggende for videnskaben. Fordi videnskaben krævede, at jeg gik lige ud hele tiden, indtil jeg endte i vandet igen. Og så har jeg udført min dont med at aflægge en millimeter af øen, ikke? Først og fremmest så er jeg af den mening, at provokationer er meget vigtige, specielt i et demokrati. PK eller politisk korrekthed er det farligste, man kan forestille sig. Fordi så ingen stiller spørgsmålstegn med noget som helst, og så stopper man ligesom. Så jeg har forsøgt at ved hjælp af provokationer og forskellige teknikker, har jeg forsøgt at hjælpe. Både politisk, selvom mange sikkert ikke vil tro det, men og dramaturgisk har vi snakket om. Jeg har gjort mit bedste, vil jeg sige, og jeg har været meget utilfreds med det. Men der er nogle af filmene, som jeg synes er... Nogle er ligesom effektive. Breaking the Waves var som sagt en spøj fra starten af, fordi kunne man ligesom bolle sig ind i himlen, ikke? Og så kunne man så diskutere, om de der klokker skulle være der eller ej. Så var der mange, der foreslår, at man kun hørte dem. Det er jo, nu arbejder jeg jo i sådan et åndeligt univers i riget der, og der har man jo altid muligheden for at se lidt, eller høre lidt, eller nu, som Dose siger et sted, hvor fanden skal det være så besværligt med ånder? Hvor kan det ikke bare tale klar tekst? Hvor skal det ligesom lave et K, som du så leder dig ned til at finde et andet bogstav? Og siger, det er noget vås, de ånder skal tage sig sammen. Det behøver ikke være et puslespil hver gang. Men for mig er der en logik imellem, hvordan tingene hænger sammen. Jeg ved ikke, hvordan den der sidste film kommer til at hænge på.
The House of Jack Built har jeg ikke forliget mig med endnu. Den er nok lavet for meget med malighedshensyn. Så når du tænker på din film, og i forhold til, om du forliger dig, så tænker du, om de har været radikale nok? Ja, men udover det kan jeg jo ikke lade være med at tænke på samme måde, som når du ser en vase. Altså. Den kan være dig imod, og den kan være pragtfuldt og alt sådan noget. Sådan, det ligger jo lag på lag i hjernen af den slags ting, og vi bedømmer før vi når og ligesom reagerer fornuftigt, hvilket jo også er en faktor inden for kunst, at du nu tænker automatskrift er så voldsomt, men mange ting, altså det lille tog kørte hen af motorvejen. Nej, det gjorde det nok ikke. Det kørte nok hen af... Det havde været interessant, hvis det kørte hen af motorvejen, ikke? Men det skriver man bare ikke, fordi man sidder og skriver, at det skal køre hen af togskinnerne. Og så kan man sige, så som læser er man lige vidt, fordi det er jo, hvad de fleste vil foreslå. Men jeg synes, det er sjovt at drille. Jeg synes, det er sjovt at narre folk til at seriøst gå og diskutere, om de her klokker skulle være der eller ej. Prøv at høre, jeg tror ikke på Gud. Altså, det hele er jo... Det er noget opspind, det hele. Men man, når man står på, som vi talte om, altså går med filmen, eller går med billedet, eller musikken, så får du et følelsesmæssigt forhold til. Og det er altid det, der har været problemet. Jeg har gået på filmvidenskab, og så en masse film. Det var dejligt at møde en masse mennesker, som også var interesseret i film. Men også i trivial film, som ikke interesserede mig så meget. Jeg hører et andet benspænd, jeg lige kommer i tanke om, det er India Song, som Marguerite Duras har lavet. Hun voksede op i Østen. Og så skrev hun manuskriptet til India Song, som skulle foregå i Indien selvfølgelig. Så sagde hun, så instruerede jeg den selv, og så kørte de ganske kort uden for Paris og fandt det der slot der. Og så postulerede de bare, at det var Indien. Og det var der ingen, der konstaterede i mange år, at den var ligesom lavet. Og den var lavet på en uge eller sådan noget. Det er en fantastisk film. Jeg forsøger ikke at planke for direkte, altså hugge fra specielle effekter og scener. Men det gælder ikke for riget. Riget, der skidte vi på det, sagde, det er skide sjovt. Der er en lille pige her, som med en klokke i hånden. Og det er alt sammen i virkeligheden bygget op på noget, jeg mener at kunne huske om uhyggelige film. Og så pludselig kom det mundre lag ind, fordi vi fik hans Tore Jægergaard med. Og det var skide sjovt. Han havde en historie om, at han vidste ikke, hvad han skulle være, så blev han statist på Malmø Teater. Så fik han 3 replikker, hvad man aldrig skal gøre til statister. Det er der ligesom en dum idé. Og så gik han og tænkte, hvordan kan jeg gøre det her til noget særligt? Og han skulle bare aflevere et brev eller sådan noget. Så fandt han ud af til premieren. Nu ved jeg det. Så sagde han, så brugte jeg
mellem hvert ord i min replik skulle der gå 2 minutter. Og det var ødelæggende for stykket, men for hans person, den blev mystisk. Og han fik jo stående applaus, ikke, og blev kylet ud af teateret, ikke, fordi alt var ødelagt for alle de andre. Men der tænkte han, jeg har et talent. Men hvis du skal sige, hvad det er, du gør i den nye ride, hvad er det så, du gør? Jamen, der er altså alt muligt bad taste og splat, og der er det hele. Det er dårlig smag. Det er ret vigtigt for mig. Hvis et menneske kan have en original idé, og 2 mennesker måske kan have den sammen, og så videre, så er det på samme måde her, at den brede smag er for mig den dårlige. Også fordi, at de folk, som lige akkurat går med og siger, nå, det var lidt interessant med de der klokker, lad os lige tænke over dem en gang til. Hvorfor reagerer jeg ligesom alle de andre, eller de fleste, på klokkerne? Jeg kan godt forstå det der med det kunstige, men det er jo, men der er jo flere ting, der er kunstige. Men her kan man sige, at sådan en effekt kan man jo kun opfatte som kunstig. Men i virkeligheden er det jo, fordi man har en hvis du har gået helt på filmen og helt med på religionen i filmen, så havde klokkerne jo været naturlige. En af mine største kulturelle helte har jo været David Bowie, som jeg har virkelig fulgt, og som jeg har set skævt til, efter han døde. Jeg synes, det var uretfærdigt. Det var ligesom en forkert måde. Han skulle tage til Mars eller et eller andet. Altså, han bryder ligesom historien der. Det har jeg ikke tilgivet ham. Så. Har han inspireret dig, udover at nogle af hans sange optræder i din film? Meget. Hvordan har han inspireret dig? Jamen, blandt andet, han på et tidspunkt lavede han jo tekster lidt, ligesom Jørgen Letty og jeg også gjorde. Men jeg skrev en tekst, og så klippe den ud i linjer, og så lade den falde på gulvet, og så sætte den op i vilkårlig rækkefølge. Men han formår noget med enkelte ord og fraser, og så var han jo så pissehammeren begavet musikalsk. Men det, som jeg vil sige om ham, er, at han for mig er lige så vigtig som det, han laver. Han var en stor del af sit eget værk, fordi han iscenesatte sig selv så voldsomt. Fantastisk. Og jeg har altid sagt, at der skal være så mange, der ser min film, så jeg har råd til at lave den næste. Og ikke mere. Og det er vigtigt, det der med ikke mere, fordi så ender vi med det der sloppiness der. Fordi det bare drejer sig om at tjene nogle penge. Og vi må se, hvordan det går. Det er jeg bekymret. Hvad vil du sige, det drejer sig om for dig? Det drejer sig ikke om penge, men hvis du skal sætte ord på, hvad er det, der er drivkraften? Jamen, det er jo som at spille musik, når man har en træklang, som bare lyder fuldstændig fantastisk, så bliver man, det er det største kick, du kan få, ikke? Og det kan jo være noget, som jeg synes er en træklang, men andre vil kalde noget helt andet. Der er en fornøjelse, specielt i skrivefasen, starten af skrivefasen, og så er der en stor fornøjelse i klipningen. Selve instruktionen, det er ligesom krigshandlingen. Der er man ude og tager sin risiko, fordi at der skal du alligevel på en eller anden måde samle et hold og et hold skuespillere og få dem til at lave noget, som,
som jeg kan bruge. Og der er udviklet nogle systemer, som virker, synes jeg selv, ret godt med at lave mange forskellige optagelser af en scene. Og så smide aksereglen væk. Der er, jeg ved ikke, om du kender til aksereglen, men hvis vi laver et kryds, som vi kører her, så skal, at, siger aksereglen, at begge kameraerne, eller alle kameraerne, skal være på den ene eller den anden side af aksen af os to. Og der er flere sådan nogle regler, som er meget gammeldags, fordi det var fordi folk troede, at de blev kørt ned af det der tog, der kom der i stumfilmens tid. Og så må vi lave noget, så folk ved virkelig, hvad de kigger på. Men dem har vi så smidt væk, og det vil sige, at vi har stillet skuespillerne meget friere. I gamle dage var det et spørgsmål, om han havde 5 krydser, som han skulle ramme på en bestemt replik, på et bestemt lyftskift, som kørte osv. Det har jeg kæmpet meget imod. Selvom det er sjovt også at lave. Problemet er lidt, så kommer der sådan noget, nogle lortedroner, som gør, at jeg har længe eller ofte brugt billeder lige op fra helikopter. Og det var jo pisse dyrt og skide besværligt og sådan noget. Men nu er det jo altså ligesom enhver, der går en tur på Gels Bakke for eksempel, han har en drone med i lommen og smider den op, og så filmer den et billede af ham lige op fra. Det er ufint at bruge det må ikke være for nemt. Og det er derfor, vi snakker om benspænd overhovedet. Ja, det må ikke være nemt. Det samme med en bjergbestiger at sige, at der er forskellige attraktioner med forskellige bjerge. Men det her med, at du laver mange forskellige optagelser, du har også talt om skuespillere, som skal have en palette af forskellige klange eller farver, man kan gå ind i. Mere at jeg vil få dem til at... Vil jeg sige for eksempel, på vej her til det her møde, der har du set en hund blive kørt ned. Så tager vi en optagelse, hvor du spiller den sådan. Og det vil sige, at jo flere jeg kan lave af sådan nogle af små juleleje, jo flere farver får jeg på den palet, som jeg skal med ind i kliprummet. Altså i sin tid, da jeg lavede før Breaking the Waves, da Thomas Gisler, sådan der min klipperven, han viste mig et afsnit af Homicide, som er en amerikansk serie, hvor de netop havde smidt akserne væk, og det var håndholdt, og jeg kan sgu ikke huske mere, men så fandt vi ud af at udvide det lidt med en teori om, at et tidsklip er kun et tidsklip, hvis det er et tidsklip i lyd. Altså billeder kan du klippe i, og stadig være i den tid. Men hvis du klipper fra, at vi hører et godstog, til du så pludselig er på en mark, så er der gået tid. Så tidsklip er virkelig vigtigt. Altså grunden til, at du kan få nogle folk til at tude en biograf, det er, fordi du ikke har tidsklip i den periode. Tidsklippet nulstiller følelsen. Så en eller andet barn er ved at dø, eller bla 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 bla, og så tidsklipper vi til dig et andet sted. Så sidder du ikke og snøfter videre, fordi nu er det jo sket. Så hvis det er følelsesmæssigt eller uhyggemæssigt, det samme uhygge meget, hvis du laver et tidsklip midt i, at de der aliens skal til at angribe, så skal du til... En scene, for at den skal blive uhyggelig, eller hvad den skal være, skal opbygges på en bestemt måde. Og hvis det så bliver foregrebet, så bliver du nødt til at
så bliver jeg nødt til at starte forfra på den følelse eller den. Og så bliver jeg jo rigtig glad, når jeg ser gaver fra skuespillerne. Det er også der, vores første optagelse er altid uden instruktion. Jeg laver først en optagelse, også fordi, på grund af de der apparater der, som er så, som kan rumme så meget materiale. Så gør folk præcis, hvad de selv havde tænkt sig at gøre med karakteren. Og det har flere fordele, blandt andet, at man får måske tre små klip, som du aldrig ville have fået ellers. Og fordi der ikke er noget indlært, det vil sige, kameramanden, hvis han vil følge en eller anden, så må han følge ham, i stedet for at lave mærker på gulvet og alt muligt. Så det har været sjovt at udvikle den teknik. Jeg skal nok skrive en lille pamflet om måden. Det er bare en anden måde. For også fordi at det bliver sgu lidt trist at spille en eller anden i en serie, der varer 100 år. Og blive ved med at have det samme udtryk. Jeg tænker på Barnaby eller sådan noget lignende. Det kunne være lidt sjovere, hvis den ligesom... Så jeg gør meget af det, at jeg giver skuespilleren nye replikker, mens vi filmer. Da jeg var yngre, der filmede jeg jo selv. Jeg havde bare kameraet selv. Og så var jeg meget tæt på skuespilleren. Det var skønt, så siger jeg til Bjørk for eksempel, hvor hun er ved at blive hængt der og besvimer. Så bøjer man ned til en og visker til en, tag linje 2 og 4 og 3 og 7 ud. Og jeg kan ikke se nogen ændring på hendes ansigt, men vi filmer bare videre, og så gør hun det fandme. Og det er jo på grund af hendes musikalitet, at hun kan det der. Vi lejede sådan nogle krigsspil, da vi var børn. Og der var jeg altid tysker, selvfølgelig. Og jeg så lige nu, at jeg har Bruno Ganzes telefonnummer liggende. For jeg skrev til ham, at han var blevet indlagt. Og så skrev jeg til ham, hvordan er livet. Og så skrev han tilbage, at jeg er i det. Det er det eneste, jeg ved. Og så dagen efter var han død. Meget, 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 meget elskværdig mand. Og fantastisk billede, synes jeg. Så lad os se, hvad der sker. Jeg frygter for de kommende generationer. Jeg har både børn og børnebørn. Med alle de katastrofer, der står ligesom på trappestenene, som er corona og som er højreorientering, og der må ud af alt det her, alle de her modstrømninger, og så specielt internettet og det der Facebook og alt det der, har vist sig at være et udyr, du ikke kan tæmme. Altså det har været sådan en sød lille andeunge, du har sluppet løs, og nej, hvor sjovt, og hold da op. Og på et tidspunkt mente man kun, at man skulle have 7 computere på internettet. Det amerikanske militær, det var ligesom det, der var brug for. Og så eksploderede det. Jeg mener, at den første klasse i folkeskolen skal man have mediekundskab. Fordi der er så mange manipulationsmetoder, så det er fuldstændig sindssygt. Også selvom det ikke ser sådan ud. Og der bliver man manipuleret med fra start til slut. Og standardmåden at lave nyheder på er jo at finde en vinkel. Du sidder derhjemme, og så finder du en vinkel på en eller anden historie. Det er jo ikke journalistik. Journalistik er at gå ud og finde ud af, hvad der skete. Men de finder en vinkel, og så har de, tror jeg, 7 klip til deres... Der er en eller anden tidsberegning også, for hvor lang tid det vil tage. Og så skal det starte med en katastrofe, og så skal der være en slags afklaring, så skal der være en lille bitte smule af modpartens
Og så til sidst skal det så helst være en mulig løsning. Og så en lille isbjørnunge til sidst i selve udsendelsen. Men det er bare, at så meget af vores tid går nu med at kigge på skærme. Og i det medie, som bare film engang, og som er alle mulige ting. Og hvis man kun betragter det hele som fiktion, er det jo fint. Men det er for farligt ikke at uddanne i det. Medierne har ligesom er jo eksploderet. Så derfor så sker der desværre, som jeg ser det, ingenting. Altså jeg ville have troet, når sådan noget udstyr som det, I har med, og endda en telefon kan lave 4K, som er bedre end en billede i Imperial, så vil man tro, at der vil ske en eksplosion af kreativitet og nye ting. Og jeg kan ikke se den, men nu ser jeg jo heller ikke de nye ting, men jeg forhører mig derovre om, hvad der sker. Og det er ikke sådan, ligesom det er braget igennem. Jeg kan bare sige, at den måde, jeg har gjort det på, er, at det har været lystpræget. Den der kurs, at jeg tager en genre og vrider den, og lader den modsige sig selv, det er ligesom min lille tankefabrik. Men jeg skal ikke kunne sige, at jeg har lavet noget som helst om, men jeg har forsøgt at lave en genre, som er en blanding af naturalisme og surrealisme, kan man sige.